brøker og brøkkerhjælp. Det her, det er en brøk. En brøk har en tæller og en nævner. Der findes 3 forskellige slags brøker. En ægte brøk, en uægte brøk og et blandet tal. En ægte brøk er, hvor tælleren er mindre end nævneren. En uægte brøk derimod er, hvor tælleren er større end nævneren. Et blandet tal består af et helt tal og en brøk. Forkort og forlæng en brøk. Nu vil jeg gerne vise, hvordan man forkorter en brøk. Her har jeg 3/6. Den vil jeg gerne forkorte. Så kan jeg for eksempel sige 3 divideret med 3. Og når jeg dividerer tælleren med noget, skal jeg dividere nævneren med det samme. Så 6 divideret med 3 er lige med 3 divideret med 3. Det er 1. 6 divideret med 3. Det er 2. Det bliver en halv. Så vil jeg gerne vise, hvordan man forlænger en brøk. Her har jeg en halv. Den vil jeg gerne forlænge. Så kan jeg for eksempel sige 1 gange 3. Og ligesom når jeg dividerer, så når jeg ganger tælleren med noget, skal jeg gange nævneren med det samme. Så 2 gange 3 er lige med 1 gange 3. Det er 3. 2 gange 3. Det er 6. Det bliver 3/6. Minus med en brøk. Her har jeg 4/8 minus 2/4 er lige med. Nu gælder det om at finde fælles nævner. Det kan man gøre ved at gange eller dividere. I det her tilfælde kan man gøre begge dele, så jeg vælger at dividere. 8 divideret med 2 er lige med 4. Så skal vi også dividere tæller med 2. 4 divideret med 2 er lige med 2. Nu har vi så 2/4 minus 2/4. Det
det er 2 minus 2. Det er 0. Og så skal man ikke minuse nævneren. Den beholder man bare. Så det er 4. Og 0/4 er bare 0. Plus med en bryg. Her har jeg 1/3 plus 4/15 er lige med. Nu skal vi igen finde fællesnævner. Det kunne være 15. Så derfor siger jeg 3 gange 5 og 1 gange 5. Nu har vi lige pludselig 5 femtedele plus 4 femtedele. Så plusser vi bare tælleren. 5 plus 4, det er 9. Og så har vi nævneren, som vi bare beholder, og det er 15. Så det bliver 9 femtedele. Nu skal vi se, om vi kan forkorte 9 femtedele. Det kan vi for eksempel gøre ved at sige 9 divideret med 3 og 15 divideret med 3. Det bliver 3 femtedele. Gange med en bryg. Her har jeg 4 femtedele gange 3 femtedele er lige med. Så tager vi egentlig bare 4 og ganger med 3. Det er 12. Og 5 gange med 5. Det er 25. Så har vi 12 25 dele. Og nu skal vi så se, om vi kan forkorte det. Det kan vi ikke. Så derfor bliver det bare 12 25 dele. Dividere med bryg. Her har jeg 2 tredjedele divideret med 4 ottendedele er lige med. Så flytter jeg den herom. 2 tredjedele. Og så bytter jeg om på dem her. Så det kommer til at hedde 8 fjerdedele. Og så ganger jeg bare de her to. Og det bliver 8. 8 gange 2, det er 16. Og 4 gange 3, det er 12. 16 tolvtedele. Så skal jeg se, om jeg kan forkorte det. Og det kan jeg ved at dividere 16 med 4 og dividere 12 med 4. Og det bliver 4 tredjedele. Lav blandet tal om til uægte bryg. Her har jeg 1
1/4. Det skal jeg lave om til en uægte brøk. Så siger jeg, hvor mange fjerdedele går der på en hel? Der går 1, 2, 3, 4. Og så siger jeg, at den her hele har slugt alle dem her. Og så siger jeg, at der er 1/4. En fjerdedel tilbage. Og så tæller jeg 1, 2, 3, 4, 5. Og det vil så sige, at der er 5 fjerdedele tilbage. 5 fjerdedele. Gange helt tal med bryg. Her har jeg 1/3 gange 30 er lige med. Så ganger jeg bare 1 med 30. Det giver 30. Og dividerer med 3. Det giver 10.